Så er det søndag. Jeg har ikke så meget at fortælle i dag. Jeg har ikke givet at stå op, så jeg sidder stadig. Men jeg har tænkt mig at spørge jer om at I skal bestemme, hvad emnet er, som jeg kan snakke om, eller som jeg kan lave, eller et eller andet, i hvert fald ned i kommentarer. Men ellers, det jeg vil starte med at snakke om, så er det sommerferien, som andre også snakker meget om her på tiden. Og jeg er blevet lidt hæs i stemmen, jeg ved ikke, hvad der er sket. Altså, jeg skal faktisk ikke gøre en skid i sommerferien. Godmorgen, mor. Godmorgen, Dix. Er du vågen? Ja, mand. Jeg er vågen. Nej, kommentar. Hvorfor kommer du så ikke ned og siger godmorgen? Og sådan noget.